Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget duo sammen med Sagi. Og han spillede simpelthen ikke i går, så vi vil hjælpe ham lidt med at klare de der challenges, birthday challenges, hvor han skal gå rundt og danse med nogle kager og sådan ting. Og ellers så kiggede vi bare lidt efter gaver. Masser af gaver. Og der var både nogle gode gaver, så man får nogle, måske en Xbox eller en PlayStation, de gode gaver der. Så er der også de lidt kedelige gaver, hvor man måske lige får et par strømper eller pundebukser. Men det kan også godt bruges nogle gange. Det er træls, hvis man ikke har nogen, kan man sige. Men ja, det er ikke altid lige det bedste. Jeg ved ikke, om man kan få alle våben deri, eller hvordan det fungerer. Vi fandt kun nogle stykker. Ja, så vi ved ikke det hele om det. Men de er sjove. Vi fik ikke lige fanget nogen i gaver den her gang, fordi vi havde lidt problem med at finde dem sådan. Men vi fandt lige en del, men ikke nok til, at vi synes, at vi skulle waste dem. Så ja. Og så er også lige det her skin på. Det er simpelthen sådan, at der er sådan noget Rocket League. Hvis man går ind i Rocket League og klarer nogle challenges, så får man rewards herinde. Der får man simpelthen det her backbang, som også kan blive gult. Og så får man det der ikon, jeg har på trøjen. Og et graffiti. Og hvad får man mere? Man får contrail. Ikke det er særligt, det er ikke særlig fedt, men altså nu kan jeg lige finde det. Så ved vi, hvordan det ser ud. Det hedder et eller andet med... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hvorfor kan I se det? Der! Den her. Så den er sådan lidt med. Og så musik. Den er faktisk meget fin. Nu håber jeg ikke, der er copyright på det her. Det går jeg ikke ud fra, det her. Så tror den er vel muted. Rocket League der. Ja. Hvis jeg spiller Rocket League, så kender jeg godt den her, for den er også i sådan startmenuen i inde på Rocket League. Så den er meget god. Men ja, lad os bare komme i gang med videoen. Hvis I kan lide den her selvfølgelig, så ved du meget gerne like og abonner på kanalen, det vil jeg så pris på. Men ja, lad os bare komme i gang. Og du fik ikke sådan noget, da du kom ind. Det var bare mig. Gav du en Rocket League, Mark? Ja. Der var en, der sad til klokken 3 i nat og klar at spille Rocket League. Det skal vi altså sådan lige game sammen. Der må du lige carry mig, fordi det klarer jeg ikke alene. Det er sgu ikke god. Vi kan spille sammen med Jesper. Han spiller det meget på stream efterhånden. Vi skal lige finde nogle trier så. Ish. Nå, du skal hen og danse med nogle kære. Vi tager det salt. Han er 2 timers kort. Helt andet. Nej. Se, det kan da godt være, det er lidt. Okay, vi er good. Det er bare lige sådan en distraction. Han har stadig shotgun. Det er simpelthen løgn, det der! Ej, det er også træls, at de var en ekstra, de der. Jeg spørger, om går i team. Hvis der vi laver sådan en random skin chat. Nå, ja. Så den første, du nakker, skal du så finde på en challenge til det skin. Ja. Det er sgu ikke dumt. Nej. Nu har du prøvet at være dog, hvor du bare har en kat, du bare kan tage en af vores challenge. Så skal du bare finde på noget på stedet. Wait, er der noget nyt hernede? Det kan godt være, der er sprog dernede. Er det det? Ja, men jeg skal være ærlig, det kunne jeg godt lige have ventet med at se. Ja, yeah. Boost pad hedder det her landmark nu. Og der er Rocket League plakater. Den er krank, jeg ikke nogen max. Skam. Der er sådan en speciel kiste her. Med en LMG. Nå! Det er sådan en Rocket League hus. Der er en pokal her. Der er en Rocket League bil. Er det? Eller du ved ikke, den ser anderledes ud. Jo, det er det der. Jo. Se, så kommer der musik her. Ja, så god musik. Ja. Jeg bygger. Det er sådan lidt spændende. Det er meget spændende, ham der, han stikker af. Der er en, der stikker af her. Efter ham. Ja, efter ham der. Han skal ikke have. Ja, han er lige her. Ja, jeg hopper ud. Ja, han er cracked. Nice. Og fuck over. De er forsvundet. Ja. Baited. Ej, det er løgn. Prøv lige at ødelægge vores fine bil. Ja, men der er så flere tanke tilbage. Ja, det er der. Hvordan? Det er en gave. Det er en gave. Hvad får vi i gave? Open up. Det er din, den der. Jeg har en lille der. Thank you. Så smider jeg så lige den der. Der er ikke noget her. Nej. Jeg synes, det er mærkeligt loot med de der farver. Er det sådan blevet mørkere? Ja, man kan ikke lige så godt se forskel. Nej, det kan man nemlig ikke. Nej, det er det ikke. Man er low. Nice. Jeg ved. Der er en guldpump til dig også. Jeg Han måtte på mig. Der er ingen ramme mod 10. Hende der, den anden der. Ja. Du ikke sende væk. Og du har været så af på fighten, ja. Ja.
En knocked. Det var ikke ham, der ramte. Nå, okay. Ram der. Han er taget ud. Vi tager lige her noget, just in case. Dip, dip, dip. Au. Boink. Ui igen lige snart. Nok en. What? Han blev ikke fuldt ud af det. Han hoppede igennem, når det er fordi du lagde oven i flåret. Ej, nu er vi så fast. Men det gør vi også næsten. Der er en, der har brugt en gave. I med en gave mere. Hvor finder de dem henne? Vi skal have lootet noget mere. Ja, det skal vi nok. Nu er jeg stand med det her. Ja, det er rigtigt. Fordi resten jeg har, det er bare stand med Outlast og spændende kamp. Ja. Her er en anden. Der er noget fighter indsats ind i. Vi kører lige over til kagen her. Så kan du lige over det. Danser. Jeg havde LMG. Ja. Lad os lade den i salt. Der er heller ikke noget lige. Nej, faktisk rigtigt. Men så skal vi tage til... Misty er jo heller ikke bare så sjovt. Så skal vi til Dooms. Ja, det ved jeg. Nok, nu er død. Okay. Hvad er det, jeg får kaldet med for en gave? Jamen altså... Hvor er der skjold? LMG... Ja, det må ikke blive hende, der har fået gaven. Vil du lægge en nok her? Han er low den ene. Oh fuck. Nok den ene. Der er ingen match. Hvad er der ved? Der kommer en med Doom. Nice. Han er cracked. Der er to dog. Den ene han er fuldt skjold. Ja, han... Når de er samme skin på. Den ene har ramt 120. Det er ham der. Han sidder bare nok bare på healer. What the fuck? Okay, nice. Wow, det er noget parkour. Nå, okay. Han er død. Han er knocked. Ja, han er blevet knocked. Det var med snapper. Så er den nok at raise derovre. Der er en tilbage. Ja, han er ikke raise endnu. Ja, nice. Yep, LMG er et dejligt move. Ja, når man selv har den i hånden, når andre har den, så er den forfærdelig. Der er noget pisslort. Der er en der. Okay, fik du den? Mate, jeg fik en i form. Ja, han kommer efter mig her. Nice, jeg havde... Men nu er det, skal bære mig ind, tror jeg. Tryk vi... Eller jeg har en harpun. Ja. Jeg har... En... Impuls. Okay. Jeg ramte den 50 igen. Ramte den 60. Lige over her. Ja, jeg kunne hoppe sådan en dømmelfisk. Det er altså ikke godt i billfights. Nej. Han har nokket ham her dog. Den anden burde være relativt at være noget. Okay. Jeg shockwaver lige. Nå, nice. Okay, så men jeg shockwaver lige. Er i zonen med en thermalfish i en billfight. Man kan ikke rigtig se, hvornår væggene er åbne, når de, når de ikke er. Thermalfish er generelt rookie mistake. Ja, det er lort. Hvad er det, der ligger der ved siden af? En gave! Ni! Og så lige ved sådan her bålet. Ej. Oh, det er krat, Ima. Det er lækkert. Det bliver rigtig godt, når vi kaster den på bålet, og så går ild i den, og vi dør. Så. Altså, den gør jo ondt. Jeg tror, jeg tager den med i stedet for en skar, fordi jeg har en LMG til det. Prima. Han har ramt 30, han er død. Han er skidt. Det er sgu insanity igen. Og det er det bare. Cracken, ikke? Cracket. Og den er han også cracket. Cracket. Okay, det er med en LMG, der kan gå galt. Han har 1 HP. Så der. Wait, du den drejede igen, det hus her. Be back. What the fuck? Det er bare sådan en gang i ugen, det bliver drejet. Det giver da ingen mening. Jeg kan gå ned og connect kælder igen. Det er rigtigt. Godt, siden af mig. Hallo. Ej, han ramte før hvid. Det andet skud, hvordan det ikke ramte, det ved jeg ikke. Jeg synes, det var lige på. Fuck it.
Det var meget godt. Fordi du må ikke tage noget som helst forhold damage, så er det været fucked. Ja. Men så har du også fået... Nej, det fik du faktisk i sidste game. Der fik du blevet rappet. Men har jeg fået ting? Ja, du har ikke fået backbling endnu for at klare det hele, men du har fået en rap for det der med dansk VKR. Det skal jeg... Det bliver jeg nødt til at lige tage på. Ja. Det er også animated. Det er lidt mere fancy, end det der, du har. Den lander jeg på. Fuck it. Ja. Der er en lame på et andet tag. Jeg holder øje med, hvad nogen tager en Amin. Fordi det gør ikke, at holde faktisk noget der. Giv mig noget godt. Full charge. Fedt. Det var nogle gode nades. What? Hobi. Ja, det må man sige. De landte bare lige bare på mig. Der er en lama. Massiv satan da. Åh, double snipe. Nej. Ja, 90. Det er altid, når vi sidder i wing. Han bruger chop fast. 100 til den anden. Ramt 115. Han ramte mig. Kommer han mere? Ja. Portet her. Nice. Lol, lige en guld charge, så er det bare, fordi jeg lægger et kort oveni. Så tager jeg chargen. D. Nå, ja. Mere end en. Den ene er... Den ene døde. Kørker vi ved. Ja, Pukibom han var samtidig med, tror jeg. Han er her. Ja, han er Pukibom. Står der noget. Han er død. Please. Han er død. Fucking game. Wait a minute. Really hold. Er der noget, du kan komme væk med, eller er der noget? Jeg bounce, that's det eneste. Der er en bag mig også. Oh my god. Så er der begge. De er væk på min box. Nej. 30 HP. Fing LMG. Ja, yeah, okay. Det er sgu... Delivery hedder det. Leverance, skulle jeg sige. Det hedder det ikke. Oh shit, den anden side end her. Nå, ikke den ene. Der er ikke match. Ja, jeg vil bygge en væg. Der kommer et andet hold. Nå, ikke den ene her. Nå, ikke den ene. Den anden, han... Jamen, han er i Tobi. Nice. Han har en gave! Han nåede ikke bruge den! Yes! Det er bedt, det. Bæb, kom her. Gæve tid. Så sidder der en lige op. Ja, jeg kan bygge tre ting. Kan jeg komme over til dig med det? Nej, bare tjene det sted. Hvad er det? Hvor sprang den? Der er en herovre. Det er ham, der er krækket for. Ja. Tjera, godt. Jeg sidder stadig bare det. Hvor er de henne, kønne? Ja, altså jeg tror, der er mange i flæse, sådan der så mange, der gerne vil lade. Ellers så sweaty måske. Men jeg tror ikke, gaver er i kister. Tror vi. Hvad? Jeg synes bare kun, at jeg har set dem i som floor loot. Det kan godt være. Jeg har bare ikke set dem der endnu. Der var en, og det var også floor loot. Nice. Hvad var der i? Der er en revolver, okay. Jeg blev sgu snydt den anden dag i Sweaty. Der tænker jeg, at jeg får lige en kiste nede ved vandet. Så er der sgu ikke nogen kiste. Nej, det er fucking nøjt. Ja. Jeg har aldrig nok for en kiste. Så gør det igen. Den her gang er der ikke nogen kiste. Det er det, det er nyderen sagt, kødde. Fuck you, bitch. Lige hoppet ud i mave. Han har en energi i hjertet. Altid en LMG. Okay, så smækker han mig så. Max med en shotgun. Og han skyder mig igen ved. Okay! Han læser mig bare. 0,5. What? Der er ikke noget våben. Nede under. Gør den gave! Giv mig godt noget godt. En revolver.
Ja, det er jo ikke lige det, man gerne vil se. Han er fucking knocket. En med, der kommer ind på. Han har 40 hvid. Han har 7 HP. Oh my god, det tror jeg nu meget. Det skulle være spændende her, så. Men igen, kæmpe mangel på gaver. 9! Man skal bare brokke sig nok, så er I der. Ja. På en eller anden gang, så kan vi bare have sådan en inventory fuld med LMG'er. Når man har brugt de første 100 skud, så skal man ikke reload, så tager man bare den næste. Altså prøv at tænke, hvis det var den stadig var den bug der med en insta-reload, hvis man smed sit våben. Åh. Det er altså bare sådan 4 mand med LMG'er, det er lidt sådan. Jamen, ej, lidt. Så spiser kære. Han er cracked den ene. Han nok. Det er sgu en flyvende flopper. Hvad satan? Åh, jeg fanger også en guldcharge. Nå, så er det ikke. Ej, jeg var på jagt efter en midiassist på et tidspunkt. Ja. Aldrig i mit liv har jeg oplevet noget så ondt. Jeg har spillet milliard games. Fanget en milliard fisk. Fanget den der ventes til flotter, flopper 10 gange eller sådan eller. Og den der sikkert også. Som driller. Ja. Stop. Jeg har fundet en ny harpun. Nu kan jeg lige gå og fange lidt mere måske. 150. Nok en ene. Ramt den 100. Det er der flere så. Ja, en ramt 100 derinde. Han ramt 72. Ja, de er begge på mig. Og de kan på hold. Hvad er det? Nå, den ene nok. Nice. Det var... Det var slet ikke skuffet. Den nægter. Hvor er den der? Fuck. Åh, nej. Åh, fuck. Åh, fuck. En hel. Der er jo en her. Jeg brænder dog lidt, så jeg skal lige lidt væk. Hej. Jeg har 60. Den er lige over. Nej, den er på min væg. Ja, han er ramt på mig. Nice. Ah, nok en. Høj, den anden er det på mig. What the fuck? Han er Wolverine. Stacey, de har nogle masks, de har lidt. Oh shit. På den anden side, de var. Samt crack. Han er 1 HP. Nice. Åh, Stacey, han har været. Det er Mr. Bean. Du er bukket. En af 118. Det er sådan et... Åh, men jeg har en på mig med. Han har fået meget liv. Nej. Han har 14 HP! Nej, om den har ramt 120. Der er ikke nogen gave i sidste game, det er derfor ikke vente. I mener at lande den imod, så er det huset her. Der var en kiste, der spurgte nede i bunden. Oh. Der er en gave! Næh. Please. Få noget godt. Ja, yeah, please. Ikke en få noget godt igen. En skar, det er fint. Ja, pisset her. Der er en, der har 1 HP. Jeg har lige knocket en. Han gav mere! Overhovedet ikke gælde ind. Åh, må jeg få den? Ja, det må du godt. Kom her. Det er, hvad jeg har en stor. Undskyld, jeg har fået en gave, men jeg tager den med. Arm 22 hvide. Hvad så, Archie? Er du klar? Ja. Prøv at jeg får noget rigtig godt. Så det kan godt være, at jeg skal åbne gaverne igen fremover. Altså lige skæm, der ikke er gaver i kister. Kunne du godt have været. Ja. Det kan også godt være, de er der. Jeg har bare ikke fået en endnu. Hvad der er folk her? Hvor? Jeg kunne høre nogen, der går rundt lige ned under mig. Sneaky. Jeg har da pust, hvis I skal have dem op til os. Ikke. Hvad fanden er han? Hører du ting, Køl? Nej. Jeg hører personer. Han sidder hernede. Hej. Okay. Han er nok det er Ghost Philo. Hvad så? Ghost Philo? Jeg ved ikke, hvad hans plan var med det her. Ando, han er en tough match. Hvor er hans bandage gun? Nej,
lige her. Shark monster. Det kan det med vildt. Men det var taget, så der skulle lige et underscore med. Det er træls, når man finder på det ultimative navn, og så er det bare taget. Ja, det er det, altså. Og man ved bare, at Shark Monster, der er en anden hat, der tager det i alle games. Ja, nemlig. Så er det ikke, fordi det er mest common nogensinde. Altså, det bliver væk fra bare sniper ud af mig. Det er not the real rip på ham der. Hvor rammer det ikke? Den ene, han ligger nok. Den er cracked. Jeg er absolut lige. Han er big. Fuck lige her. Han er kun gule våben om den ene. Fed. Han havde normalt pump til mig. Jeg slipper for charsten. Academies. Han er knocked. Cracket om kronen, tror jeg. Han er knocked. Academies'en? Ja. Det er hans match. Den er nu nok. Op til noget. Oh my god. Jeg choker alt og alt. Han er match. Hvad okay, er det en person, der sidder derovre? What? Rammer det ikke. Ej, han skyder ikke efter mig. Ej. Så er to tilbage. Cracket over, hvad hedder hun? Oblivion. Og det er nord. Omega. Hvis der crack. Åh, yeah. Oh, han no-scope! Nice. Det er hvad han har super. Ja. Han er cracked. Open up! Oh shit. Han er væk i hovedet. Open up. Got it. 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 Got it nu, mate. Do it! Come on! Han er no-scope. Wait, havde han den? Han... Nej, han havde bare bomben. Han havde den der bombe der. Jeg synes bare, der var et eller andet, der lød. Der charged, lød som den der Iron Man's Unibeam der. Nå. Hvad lærte vi i dag? Fortnite er fødselsdag. Tillykke, tillykke. Kæmpe stort tillykke. Fuck deres gaver. Giv mig noget bedre. Ja, spawn rate op på gaver. Det skal være, så man kan lave et slot af gaver. Kæmpe borg. Fordi det har vi fortjent. Og så skal der være pumps i Malham. Ja. Yeah. Det var så dem, jeg åbner. Ja, yeah, ikke sniper. Nej. Jeg ved, om man egentlig kan få alle våben i dem overhovedet. Vi har ikke oplevet, at der var nogen vortede våben, vel? Nej, det var ikke ligesom sidst. Så er det så til jul, hvor der var... Ja. Der var sådan noget scope, eller tactical AR og sådan noget. Den er også meget fint, den der ikke er der, men altså... Den skal man så ikke. Nej. Men snowball launch til gengæld. Nej, bare roligt. Det er en joke. Sing to minor. Nej, det er sing to Roger. Det er godt, det kunne have, så er det godt. GG. GG.